Får din virksomhed udnyttet potentialet af de data, som findes i jeres CRM-system? Den nye version af SuperOffice er lige på trapperne og moderniseret i den måde, du finder og søger informationer. Ud fra prædefineret udvalg bliver det hurtigere at søge på information om virksomheder, kontakter, salg, follow-ups, dokumenter osv. Udover at du kan tilføje flere søgekriterier, så bliver det nu også muligt, at du kan bruge en eller-funktion. Du kan tage mere velinformerede og datadrevne beslutninger. Vi ses på vores webinar den 21. oktober, når vi viser den nye og bedre måde at søge og finde data på i SuperOffice version 9.2. Vi ses!